Velkommen til livsfortællinger.com. Jeg hedder Ulla, og jeg er glad for at arbejde hernede i menu. Det var godt. Det er nogle gode mennesker at være ved alle sammen. Ja. Og jeg kan lide det, jeg bliver sat til at lave derinde i butikken. Det lyder rigtig godt, Ulla. Selvom der er noget af det, jeg synes, der er lidt kedeligt, men jeg gør det alligevel. Ja. Er det sådan, vi må filme dig indenfor, når du arbejder? Ja, det må du gerne. Tak. Så kan vi prøve at gå indenfor. Ja. Så følger jeg bare efter dig, ikke også? Ja. Ja, plus de to deroppe, og den er en del på det her. Nu skal jeg heromme ved at presse noget pappet heromme lige om lidt. Hvor længe har du arbejdet her, Ulla? Siden den 28. august.
Ja. Og det er snart 3 måneder siden. Mm. Eller 2 er det jo. En måned, når vi når den først, eller den 28. november, så er det en måned siden, jeg startede. Ja. Og det er dejligt. Så for at være oppe på værkstedet. Ja, du har været oppe på Nordfyns værkstedet i mange år, ikke også? Jo. Og det var ikke mig. Men det her job, er det? Det er bedre lige at være. Det er mere dig? Ja. Kan du sige lidt om, hvorfor det er mere af dig? For jeg kan bedre lige arbejde i en butik og have travlt end at bare sidde og ikke have noget at lave. Der er flere vogne, jeg skal hænge med fra billedet til tiden. Er den? Ja, men jeg synes, at der var mere inde i butikken faktisk. Nå, for ja. Hvordan går det med at snakke med alle dine nye kolleger så? Det går fint. Jeg drikker med en imellem. Som de ikke synes er så sjovt. Men så driller de bare igen. René! Er det her noget, der også skal presses hernede? Nej, det gemmer jeg lige. Den gas, der er hernede under. Nu går det presset. Nu går jeg ind og ser, om vi har noget inde.
Hvor gammel er du egentlig, Ulla? Jeg bliver 53 om en måned. Mm. Eller om tre uger bliver jeg en. Nej, 53. Hvad laver du så i din fritid, når du ikke arbejder? Slapper jeg bare af og besøger nogle venner. Ja. Og hjælper nogle venner, der hjælper tiden. Ja. Fjernsynet nu. Det gør du. Nej, for satan, så skal vi have nogle penge. Jeg kommer flyvende i en vogn, Tina. Ulla, nu har vi jo gået meget ind i butikken her, mens jeg har filmet dig, og ude på lageret. Mm. Var det sådan, vi kunne prøve at gå op og kigge op der, hvor de laver bad og sælger mad? Ja, det kan vi godt. Når det passer dig, ikke også? Og jeg
kan leve op til det. Han vil nemlig også dele med dig, siger han. Vil han gerne det? Prøv eller vil ikke? Prøv. Var det to eller en? Mirakel, Victor. Det er handsker på, Tina. Det skal jeg være på, men for at det er hygiejnisk, når jeg tager tingene ned i. Mm. Ja. Tomatagurk. Kende her i butikken, Ulla, vi skal under helst på os bagefter. Eller vi har Gina inde i butikken. Ja, og hvad med dem ude i blomsterne? Kender du dem også? Ja. Hvem er det, der skal have den gave, Ulla? Det er en veninde, der arbejder her, der bare er syet lige på tiden, der er fødselsdag i morgen. Nå. Hun hedder Dorte. Ja. Har du så købt en gave til hende? Ja, jeg får de er ved at lave en god, jeg skal hente i morgen til hende. Okay. Men hun får stadig lige. Ja, hun er 57 i morgen. Jeg er bare syg lige på tiden. Okay, Ulla, skal vi gå ind og kigge til sandwichen igen? Men ved du hvad, Ulla, vi filmede jo lige før, hun stod og smurte en sandwich. Ja, det er en sandwich, ikke? Ja. Ja. Det kan. Det gjorde det. Det var også der. Det var så fint, det lige kom, da jeg gjorde det. Det var. Ja. Hvad så, Ulla? Er der flere, vi skal filme her til slut på filmen? Slagtafdelingen. Okay. Skal vi gå ud og kigge på den? Ja. Det er gerne, at det skal
ind og bestille smørbrød og pølsebrød og varm mad, så laver vi det også. Tak skal du have. Skal vi kigge over ved slagteren også, Ulla? Hvad, ja, hvad han laver. Ja. Så er Ulla. Hvad jeg laver? Så lidt som muligt. Han er ved at skære noget kød ud, eller er han ikke det? Jeg ved ikke, hvad han laver. Nej. Han går ind og fortæller dig. Nej, det er godt. Kan du ikke fortælle, hvad du laver, Michael? Hvad jeg laver, det kan du tro, jeg ved. Er du ved at skære hvad ud? Jeg skal til at skære til flæske skiver. Kan du godt lide det, Ulla? Ja. Ja. Kan du så fast lide det paneret, eller? Ja. Det er fordi, når det kommer jæger og rask, og så kan panden, eller hvad det hedder. Så masser af forsættelser til. Ja. Jeg ved ikke, hvad noget det hedder, når det kommer jæger og rask, så kan panden. Det kan jeg bare sådan. Så piller jeg benene af. Er det der kun noget, der skal smides ud, alt det der fedt? Nej, det skal bare rakkes. Nå. Hvorfor har du de der handsker på, Michael? Jamen, jeg er sart. Det skal ikke være, som I hænder så meget. Jeg bare tage handskerne på, så når man ikke går bag, så er det bare ikke. Ja, vi skal besøge på vores lille tur her, Ulla. Ja. Tak skal du have. Selv tak. Er der mere, vi skal filme nu? Tænke. Kan du komme i tanke om flere, Ulla? Hvad med Tina inde i butikken? Måske spørge Morten, nu hun er optaget. Morten, hvad skal du i gang med at lave? Må vi se, hvad du skal i gang med? Hvad er det, du skal i gang med? Det er vores sten, det er da ikke meget interessant. Det er da Peter, der skal have det med på filmet, siger han. Er det Peter, der siger, at jeg skal med på filmet? Ja. Ja. Og så er det kedeligt, det ser ud, Maj. Ser det ikke ja, godt? Det ser kedeligt ud. Ved du hvad, Ulla? Det er så kedeligt. Skal vi ikke stoppe filmen her? Jo. Så vil jeg sige tak, Ulla. Ja. Det var dejligt at filme dig. Ja. Tak skal du have. Bare så let. Det er kedeligt arbejde, det der. Det er altid kedeligt, hvis det er bare.
Ja, det kan da godt være. Det er bare, jeg ved.